Hej, jeg hedder Merlin P. Mann, jeg er børnebogsforfatter, og nu er min seneste bog kommet. Det er denne her. Blodkongens datter. Første bind i serien om Rane og det magiske museum, og det er jo altså her, vi er på Nationalmuseet. Og ved du, hvad det allerbedste er? Der er en gave ind i til dig. Fordi hvis du tager den her bog med ind på Nationalmuseet, så kan du faktisk komme gratis ind, og en voksen kan komme ind til halv pris. Og så kan I se alle de genstande, som der er med i min historie. Så hvad venter I på? Det bliver et rigtigt eventyr.